Chill-faktoren herude er ekstrem. Vi er under minus 30 grader. Det er ikke sjovt, når man skal ud og lave nummer 2. Jeg kan få det barskt. Jeg kan slet ikke bøje min finger. Mine underbukser er fyldt op med sne. Mine skibukser er fyldt op med sne. Mine fingre, de begynder at blive hvide ude fra spidserne. 5.000 kilometer. Vi har cyklet jorden rundt. Vi har vundet alene i vildmarken. Og vi har reddet hinandens liv et par gange. Nu skal vi ud på vores hidtil største og farligste eventyr. Vi vil krydse indlandsisen på cykel som de første i verden. Alle siger, at vi er vanvittige. Men vi tror på, at vi kan gøre det umuligt. Så længe vi har hinanden. Men det går hen og bliver livsfarligt. Stormen, den er over os. Det rusker og flår i teltet. Vi skulle nok have haft nogle ørepropper med. Ja, og så et par natbriller, fordi det der ikke er at se klokken om 3 om natten. Det føles jo fandme som højlys dag. Det føles ikke som om vores telt står sikkert, så jeg bliver nødt til at gå ud og tjekke. Det så heldigvis sikkert ud. Alle barduner var spændt op. Sneen pakker sig ikke om teltet. Det er super fint. Jeg er tryg, og nu kan jeg heldigvis sove igen. Det er helt crazy det her. Emil og jeg, vi graver teltet fri på alle tider af døgnet. Jeg står oven på en pool, den skal graves fri i morgen. Det er jo vildt. Stormen var i 2 døgn, hvor vi er fanget i teltet. Lad os se, om Cykel K står derude. Fordi det I ikke ved, det er, at alt det her det er faktisk filmet på en green screen i en lagerhal i Kolding. Og vi lever luksus hver evig eneste dag. Ja, hold kæft, hvor det varmt nu. Hey, produktion! Skru ned for helvede derude! Nu kan jeg godt lade være med at rive i teltduen. Okay, det er faktisk vildt. Fuck, jeg kan begynde at se, at der kommer mindre og mindre i taskerne med mad. Kan man? Ja. Må prøve at se? Ja. I dag har været en sindssygt ambivalent dag, fordi at man vil egentlig sindssygt gerne afsted. Ja. Men det kan man jo så ikke. Man er et team, og der snakker man jo om tingene, og så beslutter man i fællesskab. Det er demokrati. Stod det til os, så var vi kommet afsted. Men Ara og Pelle, de er simpelthen, de ligger bare og dovner den. De ved ikke noget. Det var efter, de fik den underbær der. Så Nå ja. Oha. Hold kæft, det er vildt med cyklen her vej med. Det bliver fantastisk at kunne cykle sammen som et team igen. Emil og jeg. Hold kæft, vi har det godt! Vi har indtil videre krydset 240 km på 15 dage. Der er 360 km til mål. Vi har allerede brugt halvdelen af vores mad og brændstof. dejlig hård sne i dag. Pulken bliver lidt ekstra tung.
Løgn. Så døde min cykel. Det hele sprunget i luften. Karabinerne. Ren metal. Der har en brudstykke på, jeg tror det er 600, 700, 800 kilo. I hvert fald rigtig, rigtig meget. Totalt bukket. 3 eger sprunget. Jeg fortsætter i aften med at arbejde videre på det her. Jeg har fået viklet endnu mere ræb rundt om kassetten ind til egerne. Jeg tror faktisk mere på ræb end metal mod metal. Skal vi have kaffe eller bouillon? Bouillon. Bouillon og mad. Bouillon og mad. Det er da lidt fint. Det er det. Fuck, jeg er sulten. Ja. I går tilbage lagde vi 27,4 Ja, det er fedt. kilometer. I går der var jeg virkelig presset. Helt vildt. Jeg har lige fået en advarsel fra mit ur, som sagde, at jeg skal prøve at formindske mit stressniveau, inden jeg går i seng. Fordi min søvnkvalitet er derefter. Den mener altså ikke, at jeg har sovet særlig godt. Men hvad mere kan man forvente? Det er jo ikke fordi, at man forventer, at det skal være glamping. Selvfølgelig ikke, men det handler også om, at vi bliver simpelthen nødt til at passe på os selv også. Jo, vi får ikke nok at spise jo. Altså, når man opvejer, hvor mange kalorier der forbrændes herude, kontra det vi ligesom får ind, så har vi bare ikke nok mad med til i løbet af dagen. Det må vi bare erkende. Morgenmaden, den er super fin. En god stor portion havregryn. Middagsmaden, det er den der lille snackpose med nødder. Og så en bouillonterning, vi lige koger op i lidt vand. Aftensmaden, der er gods i, og i går, der fik jeg hele 3 portioner. Normalvis så får jeg 2 portioner. Nu estimerer vi der. Har du blæ på? Det var nok for dig skide. Jeg bliver ikke så sart. Nå, okay. Der er heldigvis ikke brug. Jeg kan ikke beskrive følelsen af at cykle på den her cykel igen. Er du med, homie? Jeg er med. Gik pulten meget lettere. Nej, jeg synes, det føles fucking tungt. Fucking tungt. Det er fordi, det går så meget op, jeg tror. Efter Day 20 har vi et nyt delmål på ekspedition Summit. Summit er det højeste punkt, vi opnår på vores ekspedition, og derefter går der mere ned ad bakke, så det bliver nemmere at komme fremad. Når jeg sidder på cyklen, så er det som om, at man har et kop, som er lige ved at briste over. Det er så hårdt. Hele kroppen er fuldkommen på overarbejde hele tiden. Jeg vidste godt, det ville blive hårdt, og jeg vidste også godt, det ville blive så hårdt. Men at konstant være i det stadie, det er svært for mig at beskrive. Det blæser en halv pelikan. Vi er næsten på Summit. Anden pause. Ekspeditionsdag nummer 19. Vi skal tjekke hinanden for frostskader. I dag der har vi minus 16 grader. En chillfaktor, der hedder minus 26. Er du sliten mentalt? Eller er du Mentalt. Ja. Det er jo en del af parken. Det er jo en del af det arktiske klima. Det er en del af the environment. Ikke brug for en krammer.
Pelle fortalte mig lige, at han havde sådan et punkt sidste år på samme tidspunkt, og nu vil man bare fucking ned for den is. Ja. Jeg ved ikke, om det er sådan, jeg har det, men min tålmodighed i dag kan ingenting. Altså, jeg kører bag ved dig, og nogle gange så kører du over nogle steder, så kommer jeg til dem, og jeg glider bare ned, og jeg er ved at gå fuldkommen. Jeg kan slet ikke, altså som Pelle sagde, jeg har lyst til at køre op, og så bare klaster af din cykel, mand. Jeg er ved at gå fuldkommen amok. Det stormer simpelthen så meget nu, at han har sagt camp slut. Vi bliver nødt til at sætte camp op. Han påstår, at han kan dufte, når vejret det ændrer sig. Han kan mærke højdetrykket skiftet i hektopascal. Han kan mærke, når vinden er på vej. Og fra det øjeblik, han siger, nu er der en storm på vej, så har vi en time til at etablere en camp, og så buldrer det løs. Hold nu kæft, men det var da lige som man fik sideskilning. Hold nu kæft, mand. Der var der ingen, der havde forudset det her. Overhovedet ikke. Vi vidste godt, da vi kom ind. Men det skulle først tage til ved en 4-tiden, og det skulle ikke være så slemt, som det er lige nu. Jeg har lige været over at snakke med Are, og han tjekker lige op på vejrudsigten inde på hans satellittelefon. Fordi hvis det er, det blæser sådan her, jamen, så er der ingen grund til at stå tidligere op i morgen og gå. Og faktisk blive liggende senere, men som han også selv siger, det er 2,5-3 timer, som det er, at vi har mistet. De kan sagtens hentes en time om dagen, når det er, at det først begynder at gå ned, og ingen problem. Ja. Så der er ingen ko på isen. Stormen den er mere voldsom end forventet, hvilket betyder, at vi ikke kan komme afsted i dag. Det er en hård tur, følelsesmæssigt, fordi at det ene minut, så er alting fryd og grønne dage. Men det næste minut, så kan det være helvede og ild over det hele. Så man kører op og ned hele tiden, og det kan man bare i længden ikke holde til. Det tager en mentalt, og der tror jeg igen, at det er sindssygt heldigt, at Niklas og jeg har hinanden. I dag begynner virkelig alvoret. For nå har vi ikke sekunder lenger. Nå har vi ikke minutter å miste. For det kommer en storm som treffer fredag, varer lørdag og slutter søndag. Er det normalt, der kommer så mange storm? Nej. På mine krydsninger før så har vi hatt én storm på vårkrydsninga. Det er jo formentlig global warming, der skaber nogle nye vejrsystemer, der skaber så meget mere turbulens. Det er blevet så uforudsigeligt. Ja, vi har jo ikke haft en dag, hvor vi startede på samme måde, som vi sluttede. Altså, det er ved at være alvor nu. Ja. Selvom det ikke ser sådan ud i dag. Det ser det jo bare ud som om, det er en walk in the park på Mallorca, ikke? Ja. Men lige om lidt, så rammer det. Okay. Vi er travlt. Stormen kommer om 2 dage. Men på trods af det, så er det vigtigt for mig at cykle så meget som muligt. Vi når det højeste punkt på vores ekspedition over indlandsisen. Og det er virkelig stort for os. Smider du lige den der taske her. Hvor mange kalorier forbrænder man om dagen?
Sådan en dag som i dag med 10 sæt. 5.000 kalorier. Og vi indtager en 3,5 eller sådan noget. Max 3.000 ikke engang. Så skal jeg da godt nok lige love for, at der er blevet lukket og slukket for oven. Vi har gået i bagende sol hele dagen. Det er ikke at se nu da. Hold nu kæft en dag, mand. 13 timer i felt. 31 kilometer. Der er en stor ny storm på vej. Hvilket jo så selvfølgelig også betyder, at vi bliver nødt til at ligge i teltet. Den kan vare helt op til 2,5 dage, og lige efter, om tirsdagen, kan der komme en ny en. Vi har ikke madrationer nok, og tid nok til at kunne ligge inde så længe. Så det bekymrer os lidt. Så nu går vi virkelig nogle kilometer, men det tager godt nok også på kræfterne. Her til morgen, da jeg var i gang med at få vand, og fortæller, at vejret bliver ringere i dag, end vi havde forventet. Så vi går først kl. 10, og vi kan gå til maks kl. 16. Det er ikke mange kilometer, og vi er i forvejen meget presset på tid. Så det betyder nu, at vi i gennemsnit skal gå cirka 14,5 timer om dagen for at nå målet. Humøret er lidt smadret. Man er godt nok brugt, fordi at man tænkte, man havde god tid, og det her det skal nok kunne lade sig gøre, men nu kommer man da ikke i tvivl, men fuck, det bliver hårdt. Det er frustrerende på mange måder. Simpelthen fordi, at vi har en bagkant. At vi har kun mad til den 26. Det der med at gå ude i en snestorm, og det der med at skulle gøre alt i minus 30 grader, det der med at skulle være til stede både fysisk og mentalt. Noget helt andet det er, at vi i dag har fredag den 19. maj. Og fredag den 19. maj, det er på mange måder en dato, som har fyldt super meget op i mit hoved. Det er dagen i dag, hvor vores forældre, de har siddet og fået en omgang morgenmad sammen derhjemme. De er kørt til lufthavnen. De flyver op til os nu. Nu vil jeg være klar, Moni. Ja, jeg skulle lige tjekke op for nummer 10. gang, om der nu er noget, der er forsvundet ud af min håndbagage. Nu vil jeg være klar. Det bliver det er så fedt. Sindssygt. Hold kæft, vi har det godt. Det kunne være sjovt, om dine bedste forældre, de lukker. Min mor er fra Danmark, og min far er fra Grønland. Der, hvor vi stammer fra. Så det, at familien nu samles her, er noget helt specielt for mig. Det, at de tager op og rent faktisk ser os være helt i bund, presset på alt, det betyder alt. Hvad så, champ? Hvad så? Fresh? Du ser skarp ud. Ja, vi skal jo bare... Opgaven er simpel i dag. Er vi der, venner? Ja. Yes. Hold kæft, vi har det godt. Er det så meget til venstre? Ja. Vildt. What? Vi er gået skævt. Hele 7,5 kilometer, mine damer og herrer. Og de 7,5 kilometer, det indebærer, at vi er gået cirka 1 kilometer i ring, så vi er kommet maks 7 kilometer tættere på, hvor vi skal. Der begynder at blæse op, og der skulle komme en storm, hvor der kan komme vindstød helt op til 24 og 30 meter i sekundet. Så vi skal faktisk også bygge en snemur i dag.
Hvorfor er vi blevet ramt af så mange storme? Hvorfor er vi blevet ramt af så vilde vejrskifte? Det er bare klimaforandringerne. Han fortalte mig, at det her det er den hårdeste ekspedition, han har haft, og det bliver kun vildere. Der bliver flere og flere redningsaktioner. På tirsdag, dette er ikke fra Lars, men fra annet hold, så får vi en ny storm med opp til 30 meter i sekundet i kastene. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er nesten orkan, så da må vi stoppe i god tid, bygge vegger og gjøre ordentlig camp. Så der er vi borte 3,5 dag. Ar siger, at vi bliver op mod 4 dage forsinket. Nu skal vi spare på maden, og vores allerede små portioner skal deles op i halve. Det er ikke sjovt for nogen af os, det her. Nej. Det er frustrerende af helvedes til. Strategi, vi må køre, vi må bare tilpasse os og prøve at spare på mad. Ja. Okay. Og onsdag også, mye vind. Det bliver bare, altså det sidste her, det bliver bare helvede. Det bliver bare lort med lort på. Og de dage, hvor vi kan gå, der bliver det ikke gode dage at gå i. Det bliver derude. Vind og masser af løs sne og sikkert også dårligt sigt. Ikke mulighed for at cykle. Nej, det tror jeg ikke, I skal regne med. Det er godt, vi har så stærkt et team. Vi skal grave lidt dybere efter smilene, kan jeg godt mærke. Det kan godt være, at vi ikke har lige så meget mad. At vi ikke har mulighed for at brænde varme i lige så mange timer, som vi havde til at starte med. Men vi skal nok nå i mål som team. Vi skal begynde at indstille os på, at det kan også være et outcome. Det gider jeg ikke. Det kommer aldrig til at ske. I går aftensmaden, der indtog vi 500 kalorier per mand. Altså, vi risikerer at dø, og